Jeg vil i dette indlæg forsøge at kigge på jeres problemstilling ud fra et Engeströms perspektiv. Først kan man spørge sig selv, hvad er subjekt og objekt, og jeg tænker, man kan gå to veje. Man kan kigge på patienten som subjektet, der via mit forløb skal ind i et outcome omkring reduceret stress i sit operationsforløb. Jeg tænker ikke, det er det mest interessante. I stedet for bør vi kigge på personalet som subjektet. I har skitseret mit forløb som det instrument, I vil arbejde med. Vi har et community med forskellige afsnit, som I kalder dem, med knæ, skulder, hofte, hænder osv. Endelig har vi at gøre med nogle regler, som jeg tænker ikke er foruddefineret, og vi har en arbejdsfordeling, som heller ikke er defineret nok. Det store spørgsmål er, hvad er det for et outcome, som I også selv belyser? Og det tænker jeg, det er det helt essentielle problem i jeres problemstilling, at det ikke er defineret ordentligt. Vi ved simpelthen ikke, hvad det er, vi skal gå efter. Endnu værre det bliver det, når det er, at vi har de fire afsnit og anskuer dem som hver sit aktivitetssystem. Og de har hver især forskellige forventninger om outcome. Og dertil ligger vi så et aktivitetssystem med animationsfolkene, som jo kommer i en helt anden kontekst og derfor også har forventninger ind i et fælles outcome. Og hvad er det så, at mit forløb det skal svare på? I tænker og vil gå en vej med digital memory work. Måske er det en idé at gå i retning af boundary crossing, som Engeström selv skitserer. Ulempen ved den, kan man sige, er, at det outcome er ikke kendt på forhånd, hvor jeg ser, at I har et kendt outcome i forhold til, at I skal have implementeret mit forløb. Så derfor tænker jeg ikke, at boundary crossing nødvendigvis er den rigtige vej at gå. Vi kan gå tilbage til oversigten her og begynde at spørge os selv om, er der et forhold mellem subjektet og mit forløb? Og division of labor, arbejdsfordeling. Jeg tænker, det kan være interessant at dykke ned i og se, hvad er det for en arbejdsfordeling, der skal til ind i mit forløb i forhold til brugergruppen. Endelig tænker jeg, at regler og subjektet og objektet er interessant at kigge på den triangulering, der kommer til at udspille sig der. Hvad er det for nogle regler, der skal til for at komme ind i det forventede outcome, som endnu ikke er defineret? Et bud på en løsning kunne være at etablere et proactive review, som er Ditte Koldbæks bud på, hvordan vi kan lave struktureret videndeling og derigennem lære igennem kollektive erfaringer. Det tyder på, at der er en stor grad af erfaringer i de afsnit og de slutbrugere, som I har. Jeg tænker, at de erfaringer skal bringes i spil, og Dittes bud er absolut værd at gå med.